dois, seis, sete, cinco, com destino para a estrada. Vi så nogen, der hænger DVD op på gelænderet. Denne film er optaget i perioden fra onsdag den 27. december 2017 til mandag den 1. januar 2018, hvor jeg og min kone Tina er på en lille nytårsrejse til Portugal. Og det er første gang, vi er her i Portugal. Vi har godt nok været på den portugisiske ø Madeira i forbindelse med et krydstogt kun en enkelt dag, men det er første gang, vi er her i fastlandet på Portugal. Og det kan måske synes lidt mærkeligt, for vi har været rigtig meget og rigtig mange gange og forskellige steder i nabolandet Spanien. Men det bliver spændende at se, hvad Portugal har at byde på. Det er et land med gammel kultur og mange gamle bygninger, og der skal også være en flot natur. Vi landede sent i går i lufthavnen i Porto. Vi havde skiftet fly til et lille propelfly det sidste stykke vej, og der var flyforsinkelser, så klokken var mange, inden vi kom på vores hotel i Porto, og vi havde bare brug for at sove. Men her på rejsens anden dag, den 28. december, er vi stået op og kørt til den lille by Aveiro, som er en rigtig lille, hyggelig gammel by, og vi bor på et lille, hyggeligt hotel her midt i det gamle bycentrum. Her skal vi være i nogle dage, så det får vi mere at se til, inden vi så skal tilbage til Porto igen, hvor vi så er også et enkelt døgn og får noget mere at se til Porto. Byen Aveiro er en mellemstor provinsby med omkring 80.000 indbyggere, og som ligger ud til Atlanterhavets kyst. Byen bliver kaldt for Portugals Venedig på grund af de gamle bygninger og de gondollignende både, der sejler rundt i kanalerne. Der ligger dog en enkelt nyere bygning ned mod byens hovedkanal, indkøbscenteret Forum. Og det er faktisk et ret stort og flot indkøbscenter for en mellemstor provinsby i et land, der på mange måder er ret gammeldags.
Vores hotelophold er kun med morgenmad. Men det bliver ikke vanskeligt at finde et sted at spise middag, for der er mange restauranter i den gamle bydel i Aveiro. Byen er en gammel fiskerby, og der er især mange restauranter med fiskeretter og seafood. Det er i dag fredag den 29. december 2017, og dermed vores rejses tredje dag. Morgenmaden foregår i den lille café, der ligger lige ved siden af hotellet, og som de har en aftale med. Når man er indlogeret på hotellet, er der inkluderet en bådtur på byens kanaler, som vi vil gøre brug af efter morgenmaden. Byen og hele området omkring byen ligger i et lavt liggende marskområde. Der er beretninger tilbage til 1600-tallet og 1700-tallet om, at når det var højvande, så steg vandet så meget i kanalerne, så der blev oversvømmelse i den gamle bydel. Man byggede nogle store diger ud mod havet, og i dag er vandstanden i kanalerne omkring 1,5 meter lavere end havoverfladen. Før digernes tid lå havnen inde i det gamle bycentrum, så både kunne sejle direkte fra havet og ind til byen. Så for at havnen fortsat skal have adgang til havet, var man nødt til at flytte den ud fra byen ved kysten på den anden side af diget. Man havde nok under alle omstændigheder været nødt til at flytte den uden for byen alligevel på et tidspunkt, for med tiden er havnen blevet en ganske stor industrihavn. De vez de fertilizante para os terrenos agrícolas. Todos eles acompanham de duas imagens à frente, duas imagens atrás. Guiden og bor på båden fortæller, at byen udover almindelig fiskeri også er kendt for saltproduktion og fiskeri af tang. Og tangen bliver benyttet til produktion af gødning. De farvestrålende gondoler, der i dag sejler rundt med turister på byens kanaler, er netop blevet benyttet til fiskeri af tang. Noget af det første, vi kommer forbi på dagens sejltur, er indkøbscentret Forum, hvor vi gik tur i går. Vi er nu kommet til enden af byens hovedkanal, hvor den slutter. Og vores båd er nødt til at vende rundt og sejle samme vej tilbage igen. Her ligger der et helt nyopført hotel side om side med en gammel murstensfabrik, som selvfølgelig er opført i mursten. Den gamle fabriksbygning bliver i dag benyttet som kultur- og kongrescenter for byen.
Vi er nødt til endnu en gang at sejle gennem bycentrum for at komme ud i den modsatte ende af kanalen, tæt ved dæmningen ud mod Atlanterhavet. Og det er i dette område, at saltproduktionen finder sted. A parte engraçada para ver aqui não sou eu, ok? A parte engraçada é ver a diferença entre as casas com e sem o azulejo. Ok? Daí tanto azulejo aqui em Portugal. Então, um padrão ao centro e tem a última casa rosa, o azulejo mais simples. Só depende de uma coisa, como vocês podem lá no Brasil. Vores sejltur på byens kanaler er ved at være slut for denne gang, og vi har fået en lille pose med lokal salt. Efter sejlturen rundt på kanalerne i Aveiro, går vi en tur til fods rundt i det gamle bycentrum, i området tæt ved vores hotel. Vi kommer forbi en plads med et stort fiskemarked, hvor man er ved at gøre klar til at åbne. Det, at man kalder byen for Portugals svar på Venedig, synes jeg måske er lige flot nok. Når man kender det rigtige Venedig, er der ikke meget i verden, der overgår dette. Men vi kommer gennem et område med små kanaler og huse i stærke farver. Og med lidt god vilje kunne det faktisk godt minde om øerne Murano og Burano nær ved Venedig.
Tenerife-centre. Nej. Det er blevet lørdag den 30. december 2017, og det er dermed vores rejses fjerde dag. Vi skal i dag efter morgenmaden forlade den lille by Aveiro, og vi skal ind til den lidt større by Porto. Porto er jo den næststørste by på det her tidspunkt, og 2017 og 18, der er der lidt over 2 millioner indbyggere i Porto. Og der skal vi holde nytår, inden vi så rejser hjem til Danmark igen den 1. januar 18. Ja. Vi er nu fremme i Porto, og her fra parkeringspladsen tæt ved vores hotel er der en flot udsigt ud over byen. Og allerede herfra får man indtryk af, at det er en by, hvor der er rigtig meget at se. Klokken er kun 10:55, og vi kan først tjekke ind på vores hotel kl. 15. Vi beslutter os for at lade vores bagage blive i bilen og gå en tur i Porto. Floden Douro går gennem Porto, og her fra bycentrum er der kun 5 km til, at floden munder ud i Atlanterhavet. I dag er der 6 broer, der går over floden og forbinder de to byhalvdele med hinanden. Luisbroen er den kendteste og ældste af broerne. Broen er ført i 2 etager. Her øverst oppe, hvor der er en flot udsigt over havnen og byen, er det for fodgængere og sporvogne. Længere nede er der en vej for biler og igen for fodgængere. Den 60 meter høje bro blev opført i perioden fra 1881 til 1886 og var et kæmpe ingeniørprojekt efter den tids forhold. Og arkitekten var da også selveste Gustav Eiffel,
bedst kendt fra Eiffeltårnet i Paris. Tina? Det gamle bycentrum i Porto er på UNESCO's verdensarvsliste over særlige bevaringsværdige steder på jorden. Desværre er en del af bygningerne meget misvedligeholdte og i ikke særlig god tilstand. Det næste sted, vi kommer forbi, er katedralen i Porto. Et fantastisk bygningsværk fra 1200-tallet i gotisk og romansk stil. Byen Porto ligger i meget kuperet terræn, og størstedelen af byen ligger oppe i 60-70 meters højde og enkelte steder helt oppe i 80 meter over havet. Men ned mod Douro-floden er byen bygget på en meget stejl skråning, for selve havnefronten ligger kun få meter over havets overflade. Her fra den nordlige byhalvdel er det faktisk muligt at køre med en bjergbane på skinner ned til havneområdet. Og på den modsatte side af Douro-floden er der faktisk bygget en svævebane, der forbinder de højere liggende områder med de lavt liggende områder nede ved havnepromenaden. Men i første omgang vælger vi at gå ned af de mange trapper, der går gennem de charmerende boligområder, hvor bygningerne ligger meget tæt. Men man kan ikke lade være med at tænke på, at det ikke er her, der skal opstå en større bygningsbrand. Her fra havnepromenaden i Porto er der rig mulighed for at komme på sejltur på Douro-floden. Der er flere selskaber, der står for dette. Og vi vælger en tur på en times sejlads. Vi har erfaringer for, at det er en god måde at opleve en by på. Man får lidt større afstand og et andet perspektiv til bygningerne herude fra vandet. Portugal har engang været et stort søfartsnation med et af verdens største koloniimperiumer. Og også nogle af de mest langtidsvarende kolonier. Store dele af Sydamerika hørte til Portugal helt tilbage fra 1410 og så langt frem som til 1999.
Landet har nydt godt af kolonierne, og mange af de flotte, pompøse bygninger her i Portugal er bygget i den tidsperiode. Efter koloniernes fald har Portugal gået en vanskelig tid i møde. Og det har været nødvendigt med store tilskud og hjælp fra EU. Men ikke nok til, at man i tilstrækkelig grad kan holde de gamle bygninger ved lige. En del af dem er temmelig forfaldne. En stor del af EU's hjælp er gået til infrastrukturen, såsom veje og broer, da man også var ret bagud på dette område. De nyere motorveje med et betalingssystem, der minder om det danske Brobis-system, har vi allerede set noget til i forbindelse med vores tur mellem Aveiro og Porto. Og her fra Douro-floden kan vi så se nogle af broerne. Både nogle af de ældre broer og de nyere EU-finansierede broer. Minhas senhoras e meus senhores, à nossa frente encontra-se a Ponte do Freixo, inaugurada no dia 15 de setembro. On top of the hill is the Serra do Pilar Monastery, founded in the 16th. Minhas senhoras e meus senhores, no cimo da colina, temos o Palácio de Cristal, que foi construído no início do século XIX para receber a Exposição Mundial de Comércio e Indústria. No entanto, do Palácio Original... The original palace is the gardens. Today we can see the Rosamonte Pavilion, where major sporting events take place. Mesdames et messieurs, à notre gauche, au sommet de la colline, se trouve le Palais de Cristal. Il fut construit par Jean Cousson. Construit entre 1859 et 1875 sur la plage fluviale de Miragaï, où les citoyens de la ville de Porto passaient leurs vacances d'été. À l'heure actuelle, cet édifice est le siège de l'association du musée. That you can see are called Barcos Rabelos. In the past, they transported the port wine barrels and the barrels of. Pas d'étiquette, on va tout. Regarde ici, mon bateau. Ouais, mais moi j'ai peur avec les clients.
Il n'est pas assez d'essence. Vores sejltur er slut, og det er blevet tid til at spise frokost. Vi finder en restaurant med en flot udsigt over hele havneområdet. Vi går igen over den gamle Louisebro. Denne gang i broens nederste etage, som forbinder den nordlige havnepromenade med havnepromenaden ved den sydlige flodbred. Også her er der boder og marked og et livligt café- og restaurationsliv. Byen Porto har givet navn til den nationale vin portvinen. En del af portvinen blev udskibet til hele verden her fra den sydlige havnefront. Især Frankrig og England var store kunder. En del af de gamle pakhuse ligger her endnu. Nogle af dem bliver stadigvæk benyttet af portvinsfirmaer. Andre er lavet om til boder, restauranter eller caféer. For os er tiden inde til at finde vores hotel, men vi er ikke mod på de mange trapper igen. Vi tager kabelbanen op til den højere beliggende del af byen. Og det er da også en flot tur med en fantastisk udsigt over havneområdet. Så er bunden igen. Det er mere behageligt at køre med dem i Santropa. Sintuose. Sintuose. Ja, men det kører meget roligt faktisk. Ja, det gør og meget lydløst, ikke? En bumper heller. Det er der, der er
Det er i dag søndag den 31. december 2017, og dermed vores rejses femte og sidste hele dag her i Portugal. For i morgen skal vi rejse hjem til Danmark igen. Det er også årets sidste dag. I aften er det nytårsaften. Dagen i dag er startet med lidt regnvejr, og det er oplagt at tage en tur med den gamle sporvognslinje, som har endestation tæt ved vores hotel. Linjen, som vi kører på, hedder linje 22. Men de enkelte vogne har også deres helt eget nummer. Og vognen, vi kører med i dag, er vogn nummer 205, og den er bygget i 1944. Linjens ældste vogn, der hedder nummer 131, er bygget i 1910, så der er tale om ret gamle vogne. Selvom at der er hele 34 års forskel mellem vogn 131 og vogn 205, så er de stort set ens i udseende. På nær det lille sidste stykke inde endestationen er linje 22 lavet som en ringbane. Så hvis man bliver i vognen, så kommer man tilbage til udgangspunktet igen. Og vi har tænkt os at prøve at køre hele linjen igennem. Vores sporvognstur er slut, og det er også stoppet med at regne. Undervejs har Tina set flere shoppingområder, som hun synes så spændende ud, og som hun godt vil prøve at finde tilbage til. Og det skulle være inden for gåafstand.
Vi kommer forbi Klerikoskirken, som er en meget stor, flot barokkirke, bygget i perioden fra 1732 til 1750. Kirken er placeret på et af de højst beliggende steder i Porto, omkring 80 meter over havoverfladen. Men kirkens tårn er yderligere 76 meter højt. Der er 240 trin til toppen, hvor der selvfølgelig er en flot udsigt over byen. Vi har været hjemme på vores hotel og slappet lidt af. Vi er blevet klædt om og er blevet klar til nytårsaften. Da vi i går skulle hjem fra området ved havnepromenaden nede ved floden og op til det højere beliggende område af byen, benyttede vi os af svævebanen. I dag kører vi med den anden transportmulighed, hvor man kan komme fra det højere beliggende område og ned til havnen. Og det er en lille bjergbane, der kører på skinner. Den afgår fra en underjordisk station tæt ved vores hotel, samme sted, hvor sporvognen har endestation. Vi har bestilt bord på en af restauranterne til klokken 19 på den sydvendte havnepromenade.
Det er i dag mandag den 1. januar og 2017, det er dermed årets første dag, men det er vores rejse sidste dag, det 6. og sidste dag. Vi skal i dag hjem til Danmark igen. Og hvis jeg skal konkludere lidt på den her Portugal-rejse, så har det været en rigtig spændende og oplevelsesrig rejse. Vi har set rigtig meget. Jeg sætter mig altid lidt ind i destinationerne i forvejen, specielt hvad det er sådan af seværdigheder at se. Også fordi, så kan man udnytte tiden bedre, når man er på destinationen, hvis man ligesom ved i forvejen, hvad man gerne vil se. Men sådan, hvordan landet er politisk og i øvrigt, det har jeg ikke sat mig så meget ind i. Men man gør så jo altid nogle forestillinger. Jeg havde forestillet mig, at Portugal var meget ligesom nabolandet Spanien. Og der har vi fået revideret vores opfattelse lidt. Det minder på nogen måde om Spanien, men på rigtig mange områder er det et helt andet land. Det er jo meget charmerende med de her gamle sporvogne, der kører i gaderne, og alle steder er telefonbokse. Det er der heller ikke ret mange steder i verden mere. Og helt taget rigtig meget, der er som Europa var for 50 år siden. Butikkerne, man har ikke så meget supermarkeder, man går i slagterne, hvis man skal have kød, man går til bageren, hvis man skal have brød. Det hele samfundet ligesom det er sat 50 år tilbage i tid. Og det er jo charmerende, det er hyggeligt, men det dækker faktisk også over, at Portugal er et af de fattigste lande i Vesteuropa. Det vidste vi faktisk ikke, før vi kom herned. Vi undrede os, da vi kom over de mange forladte, tomme, ødelagte, misvedligeholdte bygninger. Men vi har fundet ud af, at det drejer sig om, at Portugal engang har været en stor militærmagt. En meget stor militær flåde, og man har haft store kolonier rundt omkring i hele verden. Og der tjente Portugal rigtig godt og levede godt af det. Og der har man bygget de her store, flotte, gamle bygninger og palæbygninger. Da koloniherredømmet er faldet fra hinanden, så har man ikke kunne finde andre måder at tjene penge på. Og man har ikke kunne holde det ved lige, og det er gået i forfald. Og det er selvfølgelig lidt trist at se. Så det har været en oplevelsesrig og også en lærerig rejse om landet Portugal. Bye-bye.